Axel, hvor mange penge tror du, vi har tjent, hvis vi sælger vores billeder? Jeg tror godt, jeg kunne tjene. Det der Emirates-spil kunne godt tjene på 100 på, tror jeg. Men så er det ikke vores billede længere, er det? Der er 2 fly. Ja. Hey, kan vi lige rykke armen på det? Yeah! Ja, der kan du se, der kan du godt se, hvad de gør. Woohoo! Axel, når jeg lige har fået et godt shot af den, så skal vi nok lige smutte hjem. Det er sjældent fly, det her, Chris. Er det? Der står sådan noget egyptisk på. Jeg flyver altså. Er det? Jeg kan se det på den måde. Jeg tror, det var det, Nora fløj med. Ja. Vil det ikke give mening? Du kan sende det lige til mig. Okay. Vi kan bare se, hvad dækkene rammer sammen. Yeah! Fuck yeah! Jeg må hænge sådan der. Ja. Woohoo! På meget fart. Nej, kunne det ikke være. Jo, men der er, man kan, den der er i kofferet, kan jeg godt. Er det Emirates? Det er Emirates. Ja. Emirates. No freaking way. No way. Ja, det vil lige... Det er et virkelig sjældent flymærke. Det vil lige... Det kan ikke sige ja Det, til det, lige nu. det er... Ja. Ja, det er en anden gigant. Ja. Du er jo Altså, du ved, det er jo dårligt at nævne bombe nede ved en lufthavn, ikke? Er det? Ja. Shit. Og vi har lige stået. Lufthansa Grete. Hej Norwegian. Norwegian, all things. Hvem vinder i racet? Det gør Norwegian. Jeg tror, det var Dreamliner, mand. Var det? Det partede hun i går. Nej, ikke i går. For en uge siden. Hvornår skal hun hjem? Sådan alle der fly, sådan Airbus passagerfly, de har. De har i hvert fald plads til et par. Hvad fanden er det med ret, hun laver? Tag nu af. Singapore. Sådan en- Singapore. Ja! Singapore. Singapore. Godt dig. Og et billede med Emirates og Singapore. Så vi kan se, om vi kan få lidt... Nej, der er geden jo. Der er geden. Ej! Ej! Vend tilbage dog. Flappet. Ej, jeg snakkede lidt mærkeligt. Flapper. Det var så vildt, Christian. Det er en Dreamliner, ja. Yay! Det var ikke mit mål at se den i dag, men den er i hvert fald flot. Ash, do you want to play a game? In one of those suitcases. Axel! Air Canada skal til at tage. Snart, om lidt. I see. Den skal til at dreje. Jeg fik godt billeder, helt klart. For mig. Jeg fik Ryanair med. Tag en bjørn med hjem. Please. Og nu syrup. Jeg tager sirup med. Sirup med. Nabo sirup. Den ton af det. Prøv at tænke, hvis vi ser Swiss. Hvorfor holder Emirates stadig pakket? Jeg er stadig i gang med det. I stadig i gang med hvad? Altså, du skal tænke på det der... det her er jo... Det er så langt væk. Nu tager den ikke nu. Nej,
Wow. Jeg er på at få det perfekte shot af den. Hvad fanden er den der bliver ved? What the? Ja, den tog af. Yeah!